er de ved at gøre sig klar. Det kommer ud og bag. Der var nogen, der ikke kunne styre sig, og gerne ville fange en fisk. Over 65. Så det blev bag-team. Åh, ja, det er godt, turen er slut, så kan jeg godt fange fisk over 65 nu. ja, godt dækker mig da. Nej, for satan. I skal svømme 200. I skal svømme 200 meter. Hold kæft, hvor kan du være grim, mand. Kom, Thijs, du skal have en krav. Ej, jeg glemte det. Wow, sådan nogle grimme udtryk. Det er sgu svært ikke at elske det her.